Hey dudes, det er Gamgene her, og velkommen tilbage til ARK Survival Evolved for vores Lost Island Cave Project Primal Fear server. Ja, og jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min og for min. Den er rigtig, rigtig god. Jeg har lyst til at hoppe ud her og se, om jeg kan lande i vandet, men jeg er lidt i tvivl om, der er noget vand et sted. Så der er sket en lille smule til sidst. Ikke så meget, men jeg har jo lige forberedt en lille smule til dagens episode, så vi ikke bare starter fra nul af, ikke også? Jeg har 3 dodoer. Det er 2 damer og en fyr, og de lægger zero æg. Ja, det er det, prøv. Ja, det er fordi, de lægger æg. Ikke også? De lægger ikke nogen æg. Jeg har brug for æg. Det Primal Fear handler om, at vi skal lægge æg, så vi kan komme op i graderne. Det første æg, vi skal have, det er helt almindelige ægser for dem her. Og de, indtil videre, de lagt 0 æg, så det var en rigtig god investering. Her, tag det her lort her. Det kan du holde på, imens du ikke lægger nogen æg. Så ja, det er fint. Men jeg har også farmet en masse ressourcer. Vi har fået et par levels. Jeg har bygget dem her. Eller det er ikke rigtigt, jeg har ikke bygget dem. Vi fandt mit supply drop sidst, de her 2 vinduer. Så dem er sat der. Og jeg tænker måske noget af det første, vi gør, det er at opgradere det her til 3, fordi det huer mig ikke, at det ikke er 3. Jeg synes ikke, det er særlig kønt. Lad os bare sige sådan, jeg synes ikke, det er særlig kønt at bygge i. Og hvis der kommer noget det mindste, så er vi færdige på ingen tid. Altså. Så jeg tænker, det er noget af det første, vi kan gøre. Og jeg har i forvejen høstet, så vi har en lille smule stof, ting og sager. Og nu hvor vi er ved det, så tager vi lige 25 wood, går i denne her. Fordi jeg har også, kan I huske det der metal, vi fandt sidst på vej over til det her sted? Det har været nede af høst, ikke? Så nu har vi 500 metallers der. Jeg ved ikke, hvor langt vi når for... Nu tager 25 wood. Hvor langt når vi for 25 wood? Ved du hvad? Vi gør noget andet. Hvor langt når vi for 10 wood? Hva? Hvor langt når vi for 10 wood? Det finder vi ud af nu. Vi tester sammen i fællesskab sammen. Så først skal vi have... Først bygger vi lige en lille smule. Vi bygger lige en lille smule i håb om, at de får snart lagt nogle æg derud. Vi skal have 1, 3, 6... Hvad skal vi have? 3, 6, 12... 3, 6, 9, jeg tror, vi skal have 10. Jeg tror, det er 10 foundations, vi skal have. Foundation, wood thingies, 10 stykker. Let's go. Nej, har vi gjort det? Kunne vi godt? Han kunne godt. Alright, så det er en start i hvert fald. Og så skal vi have nogle walls, og hvor mange skal vi... Lad os starte med døren, mand. En anden ting, jeg har fundet ud af, vi lærer mange ting her, ikke også? Det er, at det mod, jeg har brugt, som jeg troede, unlockede alle engrams automatisk for mig. Det gør det ikke. Eller teknisk set gør det. Det låser op, fordi engrams jeg ellers ikke ville kunne lære. Og det er det, den gør. Og det er jo selvfølgelig fint. Extinction engrams har vi zero af. Så vi kan lære engrams, vi ellers ikke ville kunne lære, fordi vi er på et forkert map. Og det er selvfølgelig fint. Det kan godt være, at det kommer til at gøre noget senere. I don't even know. Det gør. Jeg skal stadig ind og klikke på hver enkelt her. Så det kan være, der er et andet fedt mod, der gør, at jeg ikke behøver at klikke på hver enkelt. Det kan være, der kommer det på et eller andet tidspunkt. Det kan være, der er det sikkert. Jeg skal bare finde det, ikke også? Jeg skal bare finde det. Men nu får vi lige lært dem her. Like this. Wooden hat frame. Lige nu lærer jeg bare alt wood, så vi lige har styr på det. Wooden staircase, den kommer vi nok ikke til at bruge. Skal jeg nok lige hilse og sige. Okay, hvis vi nu lærer dem her, så er der dobbelt op, ikke også? Så er der dobbelt op. Okay, here we go. Okay, det her er en start, ikke også? Dem der. Det der er en start. Wooden raft. Der er også en kano. Jeg tænker, den der ø der, ikke også? Den ser sådan meget tillokkende ud. Der er et eller andet derude. Jeg ved ikke, hvad der er, men jeg tænker, vi skal have en kano i søen. Og vi er nødt til at komme derud. Fordi der kan ikke bare ligge... Der er ikke nogen andre øer. Det er ikke fordi, der ligger en bunk øer, og det er bare noget random. Der er en eller anden lille Robinson Crusoe ø derude, som jeg tænker, vi skal ud på en eller anden måde at tjekke ud. Jeg ved ikke, hvordan endnu. Med en kano, og hvis der er hajer, så bliver vi et. Men vi er nødt til at prøve, ikke også? Okay, så found... Har du lige lagt en kæmpe lort? Er det dig? Eller har du lagt den der lort? Lad os prøve at se. Small animal feces. Det er i hvert fald ikke mig. Det er der ikke. Du kan da ikke skide herinde. Samler den der lort op i hvert fald. Okay, så lad os lige se. Vi har 10 af de her foundations. Der. Og så kan vi bare erstat dem her, ikke også? Det giver en lille smule resources tilbage, hvilket vi ikke er lidt ligeglade med, men vi vil bare gerne... Sådan, kan I se det? Det er meget pænere. Vi har en tilbage, har vi. Hvorfor har vi en tilbage? Det forstår jeg ikke. Øjeblik. Jeg kan ikke se noget! Har vi ikke? Okay, vi mangler den i midten. Han har gjort det. Wooden base på vej, ikke også? Så skal vi have nogle walls, vi skal have. Er det to walls, det der? Det er 2 walls. 2, 3... Ved du hvad? Vi bygger 10 walls, ikke også? Det kan ikke gå helt galt. Wooden walls, S+, 10 styks. Let's go.
Han kan lige præcis lave det. Vi har fået 3 levels. Og det var den anden ting, som vi ligesom, det er det, vi arbejder på lige nu. Vi skal have nogle levels, så vi kan komme op og flyve. Vi vil gerne være level 38, så vi kan flyve på vores Pteranodon. Det har vi ikke givet noget navn nu. Har I lagt nogle æg? Jeg får stress, hvis I ikke snart lægger bare et æg til Comkeen Gaming. For når de ikke lægger nogen æg, så bliver jeg sådan i tvivl om, virker de overhovedet? Er æg slået fra på serve? Et eller andet. Ikke også? Der, jeg har zero æg. Den der, kunne også godt lægge, det er også en dame. Den kunne også godt lægge et æg, hvis den ville. Har du lagt et æg? Nej, der er, undskyld, jeg er så tæt på dit junk. Men jeg skulle lige se, om der var et æg, ikke også? Den her, ved jeg ikke, om er en dame. Den lægger nok ikke æg. Den er nok ikke, den er nok en pattedyr. Den er nok en pattedyr. Okay, så nu har vi dem her. Jeg har bygget vinduer, simpelthen. Det var ikke meningen. Okay. Okay. Det var ikke meningen, ikke også? Ved du hvad? Kan I huske min Bloxburg-serie? Vinduer, ikke også? Comkeen Gaming. Han kan rigtig godt lide vinduer. Og nu er der bare vinduer. Og det kommer... Oj, så har vi balladen her. Så har vi balladen her. Kan jeg... Pick up wood window... Hvorfor? Hallo? Vi gør det igen. Vi gør det igen. Det var bare en fejl. Det var bare en fejl. Det var bare en error. Okay. Det er... Har han gjort det, du? Jeg føler, han har gjort det. Jeg føler, han har gjort det. Så er der kun lige taget... og døren også selvfølgelig, Comkeen Gaming. Det skal vi også have. Taget er én ting. Jeg kunne godt tænke mig i det virkelighed... Okay, hvor langt nåede vi? Du har lavet 15 med... Oh my god, vi skal bruge meget wood, så jo. Du er en S+, er du? Du er en S+. Der er sikkert en smartere måde at gøre det på. Men vi skal bruge... jeg burde jo have sat det her i gang, inden jeg startede med at optage dagens afsnit. Okay, så det her er ikke nok til det der, men det er tæt på. Let's go. Alright, det er fint nok. Så laver vi lige døren, og så er vi good. Og vi er tilbage igen. Og hvad siger I til det? Vores lille starter træhus er en ting. Har vi fået nogen som helst æg endnu? Nej, det tror jeg bestemt ikke. Ikke et eneste æg har de lagt endnu, så ja. Det er slap af. Du skal simpelthen slappe af. Du kunne også godt lægge et æg, hvis du var sød, ikke også? De lægger ikke nogen æg, og det er et stort problem. Men herinde har vi nu lavet det hele til wood. Der er kommet sådan lidt mere kant over det. Vi har en stigetrappe op her, op til taget, hvor jeg tænker, vi kan placere en lille flyer. Starterbasen er i gang. Den er faktisk, jeg vil sige, starterbasen, selve basen er færdig nu. Nu mangler vi lidt mere stof, som for eksempel en mortar and basil. Let's go. Den kan vi godt lave. Yes, yes. Fordi så kan vi komme i gang med at lave nogle narcotics, og så kan vi komme i gang med at få noget seriously experience. Du kan godt være der. Hvordan ser du der? Så det vi skal lige nu, vi skal have en måde at farme narcotics på, narcotics bær. Jeg har ikke rigtig kunne finde nogen dino, hvor jeg tænker, den var oplagt at tæmme. Jeg fandt level 20 track, der render rundt hernede et eller andet sted. Den er ikke oplagt at tæmme, der er også en counter derovre. Men jeg vil rigtig gerne... Jeg vil rigtig gerne forsøge at bevæge mig en lille smule op ad det her bjerg her i dag. Og se, hvad der er deroppe. Jeg kunne rigtig godt bruge noget crystal. Og så ved jeg ikke, jeg kunne godt bare tænke mig at se, hvad vi lige sådan har i nærheden. Altså deroppe kunne der godt være noget metal og sådan noget. Jeg er sådan en lille smule iffy omkring det, fordi... Jeg har på en anden, vi formentlig dør, men ved du hvad? Hvor intet våger, intet vinder. Det eneste, vi ikke rigtig har nu... Det er en mulighed for at få vores stof igen, hvis vi dør. Jeg kan ikke lave den her nu. Der skal bruge cementing paste, og for at lave cementing paste, skal vi bruge keratin, chitin, skal vi ikke? Øjeblik. Cementing paste. Jo, keratin, chitin. Og det har vi zero af lige nu. Det har vi nul af, og vi har ikke rigtig nogen god måde at skaffe det på. Altså, jeg kunne godt begynde at flække nogle skildpadder, men det kommer ikke til at række som skrædder i helvede. Altså, det kommer slet ikke til at være nok. Så tænker jeg bare, hvis nu vi kunne... Den der counter der. Hvis vi kunne få den til at sidde fast et eller andet sted. Er der 2 counter? Jeg ved ikke hvad levels de er jo. Altså. Det er nu en super mig. Ui. Kan den godt finde ud af at komme herover? Okay, jeg tror lige den havde en eller anden sindssyg pathfinding. Som gjorde den bare været herover. Okay, det gjorde den heldigvis ikke. Jeg vil gerne Jeg ved ikke, hvad level den er. Jeg har brug for et spyglass. Vi har brug for et spyglass. Der er en track. Nej, det er ikke track, det der. Okay. Jeg tror simpelthen, vi er nødt til lige at udforske lidt mere. Vi har brug for et eller andet. Jeg vil gerne derop. Er du snart færdig med at æde den der, eller? Tænker jeg ikke, vi kan gøre det med den her.
en, vi har også en bola. Jeg ved ikke om vi kan fange sådan en i en bola. Hvis du nu kom herover og sad fast, så ville det være ret fedt. Vi kan da godt lige prøve. Hvad er det værste, der kan ske lige nu? At vi misser, og den bare hjerner videre. Okay. Lad os lige prøve. Oj, oj! Den sidder ikke fast i bolaen. Vi er nødt til at løbe ned her. Bolaen gjorde det ikke. Vel? Bolaen gjorde det ikke! Det er fint nok, I ain't scared of no carno. Hvad vil du? Hvis vi har haft bue og pil nu, ikke også? Så er den været færdig. Smadrer den ikke min stige eller sådan noget, vel? Er den stadig sur på mig? Okay, det kan være, vi kan udnytte det. Jeg har tre spyd. Vi kan køre lige smasken på den. Skal bare have den til at stå et sted, hvor jeg kan nå den. Nej! Men nu kan den også nå mig jo, ikke også? Okay, nu har jeg balladen. Det var ikke meningen, jeg ville være nede her. Den har ikke udlagt min stige, vel? Nej, vi er good. Kæmpe good. Hvor blev den af? Okay, nu fader den rundt derovre. Det er fint nok. Okay. Jeg tænker, vi lige lader den være. Og så prøver vi i stedet for lige at se, om vi kan skaffe lidt Nyko Berries. Det er lidt irriterende, at du skal være rundt hernede nu. Det var bare at sige, det nytter ikke noget, at den render rundt nede ved min stige. Sådan så jeg tror, at jeg er safe og skal op af min stige med alt muligt stof. At den så bare lige er der og springer lige face på mig. Det vil være et problem. Men nu prøver vi lige at farme en lille smule Nyko Berries. Så vi kan lave bare lige en smule narcotics. Ikke også? Vil vi gerne lave noget bu og pil. Så er vi good. Så er vi kørende. Vi skal også lige have noget vand. Alright. Okay, lad os gøre det. Okay, kan I huske det der Project K, K-Project, jeg snakker om? Det er de her bastards. Den er mega sej. Vi har tæmmet en tech-lystrosaurus. Fordi, hvorfor ikke? Pointen med de her er, udover at du kan klappe den, og så den bliver rigtig, rigtig glad, det er, at du kan sætte den på Wander, og så til synligheden, så laver den ting til dig. Jeg ved ikke, hvad den gør endnu, men det, jeg tænker mig lige at gøre i hvert fald, er, at vi kan få den med hjem her. Pick up the thing. Den er meget cool. Jeg ved ikke helt, hvad den kan. Det var ikke meningen, jeg skulle til. Vi har bare været nede og farm, så vi har en masse bær, så vi kan lave nogle arrows and stuff. Ting og sager. Få lidt levels. Vi har faktisk fået en level med. To levels mere. Let's go. Hvad level? 37. Vi er en level for flight nu. Very nice. Okay. Men jeg vil egentlig bare gerne have farme lidt ressourcer, få lidt levels, og så prøve at se, om ikke hvis vi nu gav vores dodo lidt tid, om så ikke der kom nogle æg derop, fordi det er det, vi skal bruge. Det er æg, vi skal bruge. Jeg er ligeglad med alt andet. I laver ikke dagens gode gerning. Det må bare sige. De har lavet 0 æg. Ja. Jamen, jeg er også imponeret. Ja, det er ikke et æg, det der. Hver gang du lægger en lort med dig, så får du den selv. Læg mig et æg. Læg mig bare et æg, mand. Det er en dame, ikke også? Det er en dame. De er mate boostet på grund af ham her. Hvorfor lægger de ikke et eneste æg? Hvad er det, æg? Det er heller ikke et æg, det der. Jeg giver ham med alle de der lorte, jeg laver. Jeg er ligeglad. Jeg gider ikke finde mig i det. Okay, så nu skal vi have narcotics. Vi kan også lave FMK narcotic. Er det ikke det, vi skal lave? Okay, det minder mig om, at det første, vi skal lave, det er jo nok faktisk egentlig FMK station. Jeg tror, jeg har lært den. Gå lige herinde. FMK. Den der skal vi have en af. Og så tror jeg også, vi kan lave primal. Vi kan lave den her, kan vi ikke? Vi mangler 15 krystal. Crap! Okay, det er lige meget. Ja, vi får 15 krystal senere, ikke også? Vi får 15 krystal senere, men nu kan vi lave Crossbow Arena. Very nice. Vi skal også lave nogle arrows. Er der nogle FMK arrows? Arrow. FMK Stone Trank Arrow. That's the way we... Det er det, vi skal bruge. Okay, så er det... Okay, sådan. Er det herinde, vi laver den? Drugs? Det er ikke herinde, vi laver FNK-stof, vel? Nej. Vi sætter den her ned nu.
Den kommer til at være et perfekt sted, som jeg forberedte mig på længe, hvor skulle være henne. Den skal være noget af det første, når jeg kommer ind. Der. Alle skal se den. Den har nogle flotte farver. Den er skøn, ikke også? Så har vi consumables. Den her. This is how we do it. Den der. Let's go. Hvor mange får vi det? Vi får det der. Okay, det er så fint. Så har vi en start. Hvor mange pile var det? 125. Så er vi ligesom i gang, hva'? Og så laver vi vores crossbow. Den der koster 7 metal ingots. Vi mangler én wood. Seriously? Hvordan kan vi mangle én wood? Jeg har 430 på mig. Okay. Det skal ikke blande mig i et spil. Hvis det er sådan, du mener, det skal være, så er det sådan, du mener, det skal være. Det skal slet ikke blande mig i. Crossbow. Like this. Det er helt almindelig crossbow. Og så laver vi også lige vores axe. Jeg mener vores hatchet. Very nice. Det er. Vi mangler 3 height. Jeg har 32. Det bliver sådan en dag, ikke også? Det bliver sådan en dag. Giv mig den der. Give it to me. Very nice. Okay, så nu har vi Crossbow Reno. Vi burde også lave en upgrade station, burde vi ikke? Så vidt jeg husker, koster det ikke særlig meget at upgrade tingene. Vi har heller ikke så meget nu. Men der, kan vi lave den? Vi mangler 10 metal for at lave den. Det kan vi nemt få. Okay, fik vi vores stof her? Det der. Like this. End med dig. Den her. Går dernede. Perfekt. Sådan der. Så skal vi bare lave en masse arrows. Arrow. Det er den her, vi skal lave, ikke? Vi skal have. Så mange vi kan have dem her. Hvor mange er max af dem her? Kan vi lave 125? Det kan vi godt. We can do it. Okay, så laver vi lige alle vores pile. Let's go. Alright, herover der sætter vi vores hitching post. Det er sådan et sted, hvor du kan tøjre din dyr. Vi vil gerne have tøjret den her fætter her. Hvor skal du hen? Hvor tror du på se? Okay, pet it. Fordi jeg er ret sikker på, at som jeg forstår det her K-project, så burde de hitch dinos, så burde vi kunne sætte den på wandering, og så laver den et eller andet, så gør den et eller andet. Nu er den tøjret her, så nu kan vi sætte den på wandering, alt det vi vil. Harvesting behavior. Enable wandering. Enable follow. Enable wandering. There we go. Nu er den på wander. Du skal ikke kigge på mig. Du skal ikke kigge på sådan noget der. Du er på wander nu, ikke også? Nu gør du noget fedt. Og så forhåbentlig så laver den noget fedt her. Vi ved ikke hvad. Jeg har ingen her, hvad den kommer til at lave. Om den kommer til at lave noget. Men nu får vi testet det ud, ikke også? Jeg er ret sikker på, at hvis man satte den på wander, så lavede de alt muligt fedt stuff. Så lav noget fedt stuff. Det kunne være fedt, hvis du lavede noget fedt stuff. Det ville være skønt. I mellemtiden, så håber jeg lidt på, at jeg får en level af at lave det her. Fordi hvis vi får en level, så kan vi, lave vores sæde. Men nu slår det mig lige. Vi kan nok ikke hide til det, har vi? Vi har 29. Jeg kan ikke se, hvad vi skal bruge nu, men jeg er ret sikker på, det koster 75 hide at lave sådan sjovere. Så jeg tror, vi er nødt til at tage på hide-jagt, at det betyder, at vi skal ned og dræbe nogle dinoer. Og det er det, vi slet ikke er nok klar til, fordi jeg burde lave et spyd til det. Kan vi lave et spyd til det? Det hedder en pike, gør det ikke? Primal pike. Ui, den vil vi gerne have. Den kræver 5 obsidian og skal bruge potent narcotic. Oh god. Potent narcotic. Hvad skal vi bruge der? Narcotic. Potent. Det er den her. Jeg skal bruge narcoberry seeds og tintoberry seeds. Starvent narcotic, den er ny. Will speed up your digestion and increase your hunger. Jeg er ikke sikker på, at det er et mod. Måske er det. Måske er det. Har I lagt nogen æg? Nogen æg? Nej? Hjælper, hvis jeg lige flytter det herover? Er det bedre? Er det bedre sted, at du står der æg? Lav nogen æg, mand. Hvad sker der? Okay, vi vil gerne lige have, inden vi ud og laver blade, så vil vi gerne have en pike. Det er ikke det, vi laver den. Kom igen. Det er her, vi laver den, ikke også? Et stykke pike, let's go. Det er. Han har gjort det. Denne her, den kommer til at gøre forskel. Nu kommer vi til at flække rigtig meget. Rigtig flække. Sådan der, den der. Og så har vi lige nu den her. Med. Let's go. Der er ikke det, vi ikke kan nu. Den der karno der, vi kan tæmpe den, hvis det skulle være.
Jeg kan bare ikke se, hvad level den er. Så jeg er bange for, at hvis jeg begynder at prøve at tæmme den, at vi så ikke lykkes at tæmme den, og så vi dør i stedet for, og jeg mister alt mit stof. For vi har ikke en gravestone endnu. Men lad os nu lige se her. Vi har fået lidt nye venner herover. Der kom Parasaur. Parasaurino. Level 100 female Parasaur. Jeg ved ikke, hvad er en Parasaur. Der er også en sjov her. Ret sikker på, at vi kan bruge den her til bær, hvis vi vil. Hvad level er du? Homeboy. 360. Ja, okay. Now we're talking. Okay. Jeg lønner, jeg kunne se. Har jeg ikke damage numbers på? Oi. Okay, rul nu. Nu skal du ikke gøre noget dumt, kom igen. Skal vi lige have dig til at sidde fast først et eller andet sted? Der sidder du fast. Okay. Mellemtiden så... Damage numbers on. Nu kan du ikke pathfind heroppe, eller der er en dum, vel? Damage... Det er jo ikke... Oi. Kan du komme herop nu? Det er lige før. Okay. Jeg føler lidt, at det... Det kunne du godt. Okay, ikke nu. Tag den. Okay, løber den nu? Den løber nu. Nej, jeg tror ikke, den løber. Sådan. Lidt i tvivl om, den prøver at løbe, eller... Jeg tror ikke, den prøver at løbe. Nu skal du ikke sidde sådan uhjælpeligt fast et eller andet sted, vel? Hallo? Nej, du faldt derned. Er du sådan lidt retard? Er du sådan lidt en retard? Ja, det er ikke et godt sted at skyde dig, det der. Lige dit panser, vel? Jeg vil gerne ramme udenom dit panser. Den er god, den der. Der er der ikke noget... Åh, nej! Apex Raptor, 540. Ja, så er der altså... Det er svært. Jeg har en ting også. Simple bet. Respawner simple bet. Okay! Det er en god start. Goddammit, mand. Apex Raptor. Jeg har jo ikke en jordisk chance. Jeg synes, jeg havde scoutet. Jeg kunne da ikke se nogen Apex Raptor, altså. Men jeg burde kunne få mit stof, fordi jeg er ret sikker på, at den hoppede direkte videre ned for at flække dernede. Så jeg burde kunne få mit stof her. Men jeg er rimelig sikker på, at vores dino dernede, den er gone. Okay, Altoms. Oi. Ja, jeg kan godt se, du er der. Jeg hoppede lidt for langt ned, men jeg skulle have været deroppe, kan jeg se. Så jeg ved ikke, vi har lidt ballade nu. Hoi. Snydt, Apex Raptor. Oi. Hvad ved den, mand? Okay, så prøver vi igen. Okay, den her gang forsigtig. Jeg vil have mit stof. Jeg skal have mit stof. Vi er ikke i nærheden af at kunne tage en Apex Raptor på endnu. Ikke i nærheden. Hvor er mit stof henne? Mit stof er der. Dammit! Nu har jeg... Mit stof er på klippen. Vi har ballade nu, mand. Vi har kæmpe meget ballade nu. Okay, den er lige her. Dammit! Hvad hvis jeg er hurtig og trykker på en og lige glider forbi? Det skete der med ikke noget ved. Det skete der overhovedet ikke noget ved. Fedt. Okay, det lykkedes. Stun den der. Transfer all. Han har gjort det! Der er ikke noget spil, der kan holde på mig, mand. Apex Raptor, hvor er du henne? Gerne have, du ikke er her i nærheden. Okay. Vi gør det, ikke også? Vi gør det. Goddammit. Så får vi alle de her skins igen. Prøv at se. Skin. Vi kan tage huen på. Ved du hvad? Drop all, very nice. Og så kan vi tage huen igen, ikke også? Det er jo snart jul, så vi vil måske gerne beholde julehuen. Men alt det her, vi får dobbelt af, det er crazy irriterende, altså. Det gad jeg virkelig godt, vi ikke gjorde. Bare sige. Og så er level 220 skildpadde. Au! Du har ikke meningen, at du skulle slå igen. Jeg har tænkt... Au! Den slår igen. Den kan nå længere, end jeg lige troede. Hahaha! Hvad ved du? Au! Okay, vi er på halv lige nu. Det var en dårlig dag. Det var bad idea.
Men mindre vi kan få den til at sidde fast et eller andet sted. Jeg vil have dens hide, og jeg vil have dens chitin keratin. Lad os sige sådan. Nej, hvordan kan du nå så langt? Okay, vi gør noget andet, Tag den der. Lige face. Og den her. Lige face. Apex Raptor. Kan vi ikke lige umiddelbart se nogen steder? Så det er godt. Tag den der. Jeg vil have dit stof. Jeg har ikke tænkt mig at tæmme dig. Jeg vil have dit læder. Jeg vil have dit hide og dit chitin. Og jeg vil bare have dig. Jeg vil bare have, du går ned. Hvordan? Du kan ikke komme her. Oj, den sad lige skjort. Nej! Oj! Oj. Okay. Everybody chillax. Headshot på lang afstand. Very nice. Skal du ikke snart løbe? Den anden vej. Kan I lide den lyd? Okay. Det var ikke noget. It was nothing. Oh, godt ramt, Kamkin. Goddammit. Hvornår er du på vej ned, mand? Okay, prøv at se her. Hoi, ej, jeg skulle hoppe derovre. Det lykkedes ikke. Tag den der. 11 damage. Flot, mand. Dammit. Ah, den er god. Leave face. Skal du ikke snart løbe den anden vej eller sådan noget? Det er Trank Arrows, der. Altså, hallo? Jeg tror, den løber nu. It's running. Så det nytter ikke noget at sætte den i benene. Det er hovedet eller ingenting her. Kom her. God damn it. Den er god. There we go. Kan jeg vide, om jeg gør mere damage med ikke Trank Arrows? Og det måske er måden, vi skal dræbe dem på. Bare gerne have, du går ned, så jeg kan slagte dig i ro og fred. Vi bedøver den, inden vi slagter den. Det er det mest humane at gøre. Hvis du løber derovre, så vil jeg bare sige, at der er en Apex Raptor derovre. Jeg vil ikke anbefale det. Den er derovre et eller andet sted. Please ikke gå derovre. Oj, nu er den igen. Eller hvad? Er det forvirret? Sådan. Okay. Unconscious. Hvor meget liv skade vi? Vi har kun gjort halvdelen skade på den. Oh my god, vi slagter den nu. Det her, det er jeg ked af, at I skal være vidne til. Fordi det er lige voldsomt nok at slagte den på den her måde, vil jeg sige. Jeg håber, vi får rigtig meget stof ud af det. Det gør vi sikkert ikke. Men holy moly, mand. Let's go, inden den der Apex Raptor kommer og ødelægger min dag. Okay. Kabanemememes, død. Det her er måden at få Chitin Keratin på. Vi fik også lidt hide. Okay, nu skal vi væk herfra. Vi fik lidt Chitin Keratin, jeg tror. Hvor meget fik vi? Vi fik Chitin Keratin. Hvorfor? Der er 12. Det er ikke særlig meget. Det var bare at sige, altså. Det er ikke særlig meget. Vi kunne godt bruge meget, meget mere. Jeg vil bare gerne have nok til, at jeg kan få, min kiste, eller min... Goddammit! Har I lagt nogen æg endnu? Ikke et eneste? Nå, så er det godt, jeg selv har løst det, ikke også? Fordi jeg har lige flækket en lystrosaurus, og den blev så bange, at den skede tre æg! Vi har tre lystroæg af en eller anden årsag nu. Så der er det. Har du lavet noget fedt, eftersom du er på wandering? Du laver charcoal. Okay, ikke det fedeste, men det er heller ikke dumt, altså. Prøv at se, hvor glad den er. Den er så glad. Nu laver du bare... Okay, det er fint. Den laver charcoal. Så ved vi det. Okay, lad os lige komme ind i tørvejr her, hva'? Ah, sådan. Meget, meget bedre. Vi har fået nogle levels. Jeg tænker, movement speed, det er stadig the way to go lige nu. Måske 200% movement speed kunne være lækkert. Og så skal vi lige have styr på vores stof her. Lad os lige starte med at lægge den her. Det eneste, vi ikke fik derude, det var metal. Men vi har jo faktisk... Masser af metal her. Så gemmer vi lige 30 metal her. Det er very nice. Okay. Så det der skal ske nu er hvad? Vi skal have styr på vores stof. Jeg vil rigtig gerne lave kibble, så vi kan tæmme toxic dinoer. Men for at kunne det, så skal vi have en primal smithy. Og for at den skal vi have 15 krystal. Så krystal er the name of the game lige nu. Krystal er super vigtigt for os. Det er det, vi skal have lige nu. For at få det... Der skal vi have en Petuanodon sad. En Ornithopter. Simple able to fly around the world. Prepare for plant being case of breaking. What? Kan jeg få en Ornithopter? Hvad er en Ornithopter? Den tager vi.
Jeg vil lære en ornithopter. Pteranodon. Vi skal lave... Vi skal have en pteranodon. Åh, nej. Den kræver 75 chitin keratin. Jeg hader mit liv lige nu. Vi har 12. Vi har 12. Hvordan skal jeg få så mange? Det kan godt være, det bliver ornithopteren. Der bliver vores state. Way to go, man. Og den her. Jeg ved ikke, hvad det er, vi laver lige nu. Vi burde nok vente til, det er blevet godt vejr, inden vi gør det. Jeg vil bare gerne have noget krystal. Jeg vil gerne have, at I lægger nogle æg. Og så kunne jeg godt tænke mig noget krystal, mand. Hvordan virker den her? Equip. Okay, den skal sikkert være på noget armor. Så hvis vi lige starter med at... Kan vi repair den her? Kan vi sådan en repair den her? Den skal, det er sikkert sådan en, man sætter fast på noget armor, ikke også? Åh, oh, man. Det er... Unequip. Har vi equipped den? Vi har equipped den. Holy shit. Holy moly. Hvordan virker den her? Åh, oh, nej. Nej, hvad er det her? Oj, den skal vi lige der styre. Hvordan lander vi sikkert med den? Lad os lige prøve at se. Hvis jeg bare holder musiknappen inde endnu, så flyver den op. Den flyver meget op, meget hurtigt. Okay, så har vi balladen. Den flyver meget op, meget hurtigt. Men det her, det kommer ikke til at være godt. Kan jeg komme fremad og sådan noget? Det er i tvivl om. Okay. Okay. Okay, vi gør noget. Vi gør noget. Jeg gør noget. Jeg ved ikke, hvordan vi lander den sikkert endnu. Det her, det virker meget usikkert. Lad os bare sige sådan. Meget, meget usikkert. Jeg burde nok have en faldskærm på, for den her, den falder ned og dræber mig godt, ikke? Jeg falder ned og dør lige om lidt. Det er 100p. Ja, okay, vi skal bare lige... Den skal bare lige holde herop. Så er vi good. Okay, der er... Nej. Okay, ja. Ja, ja. Hvordan tager den af igen? Jeg vil gerne have den af. Unequip. Oh, man. Det virker dumt. Det virker dumt. Okay, hvis der er noget heroppe, der vil dræbe os, så er vi færdige. Jeg vil bare gerne se, om vi kunne være heldige at finde noget krystal sådan lige... Sådan det kunne godt lige gro her på kanten af bjerget, eller et eller andet spændende, ikke også? Jeg har ikke lyst til at bevæge mig ind i den skov der. Lad os bare lige være ærlige. Lad os bare lige være ærlige og sige, det er i den der skov der er ting, der dræber mig. Vi kunne også godt, rigtig godt... Vi vil rigtig gerne have noget chitin keratin. Så, og jeg gider virkelig ikke flække flere af de der skildpadder. Det var et stort problem. Der er en raptor der. Hvis den ser mig, så er vi færdige. Oj! Så du mig? Jeg kan ikke lide det sted. Jeg bryder mig ikke om det sted. I hvert fald ikke, når jeg er alene her. Uden Dino eller vi har nothing. Vi har nothing. Jeg tror ikke, Ornithopteren er the way to go. Det var bare at sige. Jeg tror ikke, den er præcis nok til, at vi kan bruge den. Jeg tror, vi er nødt til at farme chitin keratin. Okay, men det er fint. Nu er vi her. Vi udforsker lige. Der er også det der. Jeg vil rigtig gerne over til det der tårn derovre. Goddammit, mand. Goddammit, mand. Alright, I'm going down. I'm going downtown. I'm going down. All is good in the name of... Kom Keen. Okay. Nu går det lidt stærkt. Hvordan har du det med træer egentlig? Er det et problem? Nej. Træer? Ikke noget problem. Den er ret sjov, den her. Jeg ved ikke, er den en del af det nye map her? Eller... Den synes jeg ikke, jeg læste noget om. Den er ret sjov. Altså, den kunne godt lige have en lyd, vil jeg sige. Men den har ikke nogen lyd. Tadam! Hvordan unequip... Er der en nem måde at unequip den på? Sådan. Okay. Okay, very nice. Har jeg lagt nogen æg? Nej, selvfølgelig har jeg ikke lagt nogen æg. Kan jeg overhovedet lægge æg? Det vides ikke. Men jeg tror simpelthen ikke, der er nogen vej udenom. Jeg tror, jeg er nødt til at farme noget chitin, keratin. Så... Ja. Vi ses lige om lidt. Er I klar? Til at se, hvad den kan? Der er jo ikke en skildpadde i Miles omkreds mere. Vi har slagtet Valter.
Jeg slagtede dem alle sammen. Okay, så du ser meget godt ud. Jeg ved godt, I kan ikke lige se fra mit webcam lige nu. Men den har brug for noget mere vægt. Bare lige sådan... den 200, det er faktisk meget fint det her. Så får den formentlig brug for noget mere stamina. Kunne fortsætte. Nu venter vi lige med at give den noget. Vi flyver! Flight has been achieved! It's a thing. Hvordan er I kommet herop? Hvordan kan der være dodo herop? Det giver dig zero mening. Okay, der er en carnivore dernede. Okay, vi kommer til at skulle bruge noget mere stamina. Sådan der. Vi har allerede brugt halvdelen af staminaen. Så det kommer nok til at være stamina, vi lige pumper i den. Det her, det er ikke nogen... Altså, det er ikke meningen, at det her er vores primære fugl resten af sæsonen. Det er bare... Nej! Gider ikke jer. Sådan der. Vi skal bare lige bruge den til at chill. Vi skal bare lige bruge den til at chille. Jeg vil rigtig gerne finde noget krystal. Det er det eneste, jeg vil nu. Find noget krystal. Jeg vil også gerne tjekke det der tårn ud, altså. Selvom jeg har på dem sådan, det er en dårlig idé. Det kan være, der er krystal derovre. Oi, ja, det kan være, der er krystal. Let's go, mans. Okay, vi er fremme med tårnet. Jeg har jo ikke lavet hide armor. Det er derfor, han stønner helt vildt endnu. Det er da en mærkelig sten. Er det ikke nogen mærkelige sten der? Er det her ikke nogen weird sten? Er det ruiner, det her, eller? Okay. Ikke noget, vi kan høste i hvert fald. Very strange. Men der er det her tårn her. Jeg tænker, kan vi parkere dig, så du står i sikkerhed? Jeg ved ikke, hvad der er derinde. Altså, det kan være fuldstændig vanvittigt dumt, det her jo. Du lige bliver her. Du bliver lidt der, ikke også? Jeg elsker dig rigtig meget. Og jeg forlader dig ikke. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Vi skal bare se, hvad der er herinde. Der er lyseren. Og meget mørkt. Er der fælder og sådan noget? Føler lidt, der godt kunne være fælder og sådan noget. Spindelvæv betyder edderkopper. Der er nok ikke nogen edderkopper. Den her vil ikke se anderledes ud. Okay, ikke nogen fælder indtil videre. Indtil videre vil gjort. Hverken edderkopper eller fælder indtil videre. Indtil videre går det rigtig godt. Det kan være det bare her, vi skal bygge vores base. Pludselig når man ser folk på besøg, skal de igennem mega mange edderkopspind. Det her er da meget cool. Godt nok bulleravnet mørkt, men meget cool. Okay, der videre op. Altså, det der er meget fedt sted til en base, altså. Der er ikke så meget plads. Lad os bare sige sådan. Der er ikke så meget plads. Det der er meget cool. Jeg føler lidt, der burde være et eller andet. En achievement, eller... Der er et stort bål. Kan jeg tage det? Kan jeg tage den med hjem? Okay, no nothing? Really? No nothing? Okay, der mangler sådan nogle ting rundt omkring her. Jeg er ret sikker på, at jeg har læst et sted, at der er sådan fælder og sådan nogle ting i nogle af dem. Så det kan godt være, at det her det er bare lige sådan et tårn, der bare lige står og er... Og så senere, så finder vi ud af, at... Det kan også være, der er et eller andet, jeg ved det ikke. Der kan være, at jeg misser et eller andet. Der er i hvert fald bulleravne mørkt. Der er nogen, der har gang i de her fakler. Eller også, ved du hvad? De bruger S+ fakler. Kan I se det? De bruger selvfølgelig S+ fakler. Behøver de ikke tænde dem hele tiden. Altså, jeg har på fornemmelsen, at det der bjerg, ikke også? Det er der, vi finder vores krystal. Jeg kan rigtig godt lide den her lille, hvad hedder den? Alkove? Cave? Lagune? Hedder den lagune? Den er ret cool. Jeg kan rigtig godt lide den. Der er sådan det hele, der er vand, der er blåt vand, der er bjerge med sne lige i nærheden, der er skov, der er et tårn derovre. Altså det er ret cool, det her sted er ret cool. Jeg glæder mig til sådan for alvor at udforske mappet, når vi kan det på et eller andet tidspunkt. Det kan vi ikke nu. Lad os bare lige være ærlige og sige, det kan vi ikke nu. Vi har en Pteranodon, som ikke rigtig kan noget. Den kan ikke flyve så langt. Og den dør sikkert af kulde lige om lidt, hvis ikke jeg gør. Okay, kan vi se noget krystal? Jeg har på noget, at jeg skal være lidt hurtig her. Okay, vi mister lidt liv, men... Hide armoren gør en del, så vi er good lige nu. Vi skal bare finde noget krystallers. Jeg kan godt spille krystal. Lige prøve at vise på mappet, hvor vi er henne. Ja, lige her. Der kommer til at være krystal. Jeg kan mærke det.
Jeg kan mærke det dybt inde i mine dybfrosne knogler lige om lidt. Der er krystal her et eller andet sted. Okay, har vi lige fundet jackpot? Kæmpe jackpot, og der er ikke nogen dyr i nærheden. Der er både obsidian. Der er all the things. Der er all the things her. Okay, okay. Det begrænser, hvad du kan slæve med hjem. Så lad os lige gøre en lille smule plads. Har vi noget, der vejer? Okay, okay. Det er krystal her, ikke også? Det er vi enige om. Det ligner ikke krystal, eller bare mig? Er det krystal? We got the crystals, boys and girls! Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det der, men vi har krystal nu. Lad os lige få 100 krystal. Det er alt for meget. Det er en start. Okay, 100 krystal. Kan du flyve med det? Du kan sagtens flyve med det. Okay, ved du hvad vi også skal have? Ved du hvad vi så skal have? Ved du hvad vi så skal have? Obsidian! Let's go! Giv mig 100 obsidian. Også. Uden der kommer nogen dyr herovre ved at æde mig. 100 obsidian. Jeg beder ikke om meget. Det er det eneste jeg beder om. 100 obsidian, det er ikke meget. Det er en lille smule. Det er næsten ikke noget. Der er ikke nogen der vil bemærke at jeg har været her og taget jeres obsidian. Vel? Kan du flyve med det her? Kan du flyve med det her? Det kan du sagtens. Det kan du sagtens. Var du sindssyg? Var du en god fugl altså? Var du en sød, rar, god fugl? Okay. Okay, så nu får jeg næsten også lyst til at tage noget metal hjem, fordi der er crazy meget metal herover. Lad os se, kan vi... Kunne vi lige... Ambition metal her, hva? Kunne vi det? Uden at dø en grusom død? Tror jeg godt, vi kan. Det tror jeg godt, vi kan! Okay, så er der ikke mere. Så er der også slut. Nu har vi brugt vores selv, ikke også? Vi har brugt vores selv. Vi skal alligevel ret langt hjem. Det er på den anden side, det der tårn, så vi er okay langt hjem. Nu har vi brugt vores selv. Goddammit. Okay, det er fint nok. Det er fint. Nu skal vi bare hjem og i sikkerhed. Hjemme i sikkerhed igen. Det er fint. Det er fint. Det var fuldstændig, som jeg havde planlagt det. Med obsidian, crystal, lidt stone, lidt metals. Vi er good. Vi er good. Nu laver vi det, der bliver det vigtigste teknologiske spring i hele serien. Nemlig vores amazing, den her amazing spyglass. Let's go. Der. Og vores primal smithy. Kan vi lave noget godt? Kan vi? Det tror jeg godt, vi kan. Okay. Okay, fordi det næste skridt er selvfølgelig, at vi skal have denne her placeret over yonder her. Det er et fint sted til den. Og så kan vi nemlig lave... Skal du hylde sådan hele tiden? Vi kan nemlig lave vores kibbles nu, ikke også? Vi skal lave toxic kibble. Den kan vi lave tre nu. Det kan vi ikke. Vi skal have rock carrots. Oh my god. Vi skal have rock carrots. Er du seriøst? Kan vi have rock carrots? Det er jo noget, vi skal gro fra start. Okay. Så er vi ligesom i gang, ikke også? Rock carrots seed. Jeg tror, den er seedet. Der står den not as seedet. Jeg er ret sikker på, at den er seedet. Eller også... Kan vi plante medium og large crop rot? Okay. Så jeg har lavet en small her, fordi jeg tænkte, vi behøver ikke mere end en small. Det er ikke godt nok. Vi skal bruge medium eller large. Jamen altså, hvad er der? There we go. Jeg har på fornemmelsen, jeg kommer til at fortryde, at jeg byggede den indenfor. Men nu er den lige der, ikke også? Nu er den lige der. Vi vil bare gerne have nogle rock carrots, så vi kan lave noget kibble, så vi kan lave noget stof. Jeg har også i gang med at lave noget fertilizer herude. Bare fordi det kommer vi til at skulle bruge. Vi har ikke lagt et eneste æg endnu. En gengæld laver de en masse lort, hvilket jeg så sætter pris på et eller andet sted. Tænker jeg kommer til at skulle bruge det senere. Men vi slutter dagens episode lige her. Kunne du lide den, så smid den et kæmpe like nedenunder. Det bliver jeg rigtig, rigtig glad for. Og så håber jeg bare, at vi ses i den næste episode. Let's go!